Næste taler er nemlig Bjørn Wolt-Petersen, som er forsker, og som på mange måder er blevet lidt centrum for hele den her debat, som kommer fra BNP Analytics, og som nu vil tale om modeller versus virkelighed. Og også efter Bjørns oplæg bliver der tid til, at I kan stille nogle spørgsmål, og han er selvfølgelig også med i debatten senere. Værsgo, Bjørn. Tak for det. Ja, tak. Blandt andre ting skal jeg lige beklage min stemmes nuværende tilstand, men jeg håber, I bærer over med det. Den hedder Model og virkelighed. Jamen, det var interessant at være her. Jeg havde forventet en betydelig mere bisk tilgang, så mit indlæg er nok en anelse mere bisk end, end de tidligere indlæg har været. Jeg vil gerne tale lidt om modellen på den ene side, og så den umådelig komplekse virkelighed på den anden side, og hvordan man på den ene eller anden måde kan gå lidt galt i byen med det nogle gange. Og det har jeg selv gjort mange gange, skal jeg da være den første til at indrømme. Denne her debat om, hvad den er, den egentlige marginaludvaskning, den er gammel. Jeg fandt et PowerPoint-show frem fra, jeg tror det var 2004, sammen med blandt andet Leif Knudsen, hvor vi kiggede på forskellige modeller, så senere har så tilføjet NLS4-modellen, og det der, det er så udtryk for marginaludvaskning igennem forskellige ting. Vi havde fem modeller der, og faktoren mellem den mest responsive model, det var dengang den, der hed Daisy Standard, og den mindst responsive model, og der er Facet og NLS4, hvis sådan kandidater til at være de mindst responsive, det er en faktor 4. Så det, at vi har en masse forskellige estimater på det her, det er der intet nyt i, og det er så det, man bliver ældre. Der er ligesom ikke helt så meget nyt under solen, som man nogle gange går og synes. Jeg vil gerne melde mig ind i Lars' klub af at være patologisk optaget af kurver og krumninger. Det synes jeg er meget, meget essentielt her. Jeg har lavet en simpel eftergørelse, da der ikke er nogen, der protesterer sig ud fra, at der er nogenlunde korrekt, af hvordan landsgennemsnittet for udvaskningen over en venstre figur bliver beregnet, og marginaludvaskningen for 1-årig og 6-årig tilførsel bliver udregnet. Og udgangspunktet, det er kvælstofgødskning som i 2011. Det er simpelthen, det er ikke en ret linje, den går opad, fordi den har en koefficient. Man kan ikke se det. Det er hvad, for enhver praktisk betragtning en ret linje. Hvis vi hopper 100 kilo kvælstof op i forhold til situationen før landbrugspakken, det er helt hypotetisk, vel ingen mennesker gør med i deres fornufts fulde brug, så vil vi få en marginaludvaskning, der steg til 20,5% fra 18%. Jeg tror ikke, vi behøver have en diskussion om, at det ikke er realistisk. Min pointe med det er bare, at lige præcis der, hvor planten begynder at blive halvmæt, der sker der en meget væsentlig krumning. Og hvis vi flytter gødningsniveauet så meget, som man gør med landbrugspakken, så er selve den krumning en meget vigtig del af, hvor meget stiger marginaludvaskningen, når vi går helt op til økonomisk optimum. Og så er det desværre lidt populært at sige, jamen vi går kun op til økonomisk optimum. Nej, hold op. Det ene år er godt, det andet år er skidt. Økonomisk optimum kan flytte sig 75 kilo fra den ene til den anden ende. Økonomisk optimum hos en kvægbonde, der virkelig giver den gas med gylde og så videre, den er helt anderledes end en planteavler og så videre og så videre. Når man gøder med økonomisk optimum, så overgøder man 50% af tilfældene. Og det er et rigtig bredt range. Og ja, jeg vil meget gerne diskutere, hvorvidt det er rigtigt, men det kan vi vende tilbage til. Jeg postulerer, de der to nærstreger er helt urealistiske.
Om det så betyder noget i det helt store spil, det vil jeg påstå, det gør, det kan vi sikkert også få en diskussion om. Jeg kan også godt lide de gamle Hampstead-forsøg, ligesom Christoffer. Jeg har prøvet at eftergøre Rod Hampstead-forsøget, som er kørt siden 1850-agtigt, med forskellige gødningsmængder. Når man sætter den til det, der hedder forsøgsstationsmode, så er en læs faktisk meget god til at ramme det generelle niveau, som den venstre graf viser. Den er bare ikke så god til at vise den krumning, som også det her forsøg viser. Det er sådan de samme relativt rette linjer. Jeg har prøvet at simulere det på to forskellige måder. Bundlinjen er, at fraværet af krumningen gør, at i omkring økonomisk optimum her, der ligger vel 150-200 kilogram, som de angiver i artiklen, der er der en relativt stor forskel på det her forsøgs marginaludvaskning og så en LS4's prediktion. Og ja, det er England, der er varmere om vinteren, jorden er lidt anderledes osv. osv. Og det er fra 90'erne. Men det er faktisk også fra 90'erne, at tyngdepunktet for data i en LS4 ligger. Så hvis vi lige glemmer, at det her det er England, så burde det passe sammen. Og der er masser, og jeg kunne bruge lang tid på at kritisere, hvorfor det her ikke er helt rigtigt, men det er stadigvæk et meget godt forsøg, og det er en af de få, vi faktisk har. Så, hvorfor kan NLS4, som skulle være datadrevet, ikke eftergøre et realistisk udvaskningsrespons? Så skal man langt ned i maskinrummet, og nu bliver det tonsenørdet. Midt i maven af NLS4 er der en tilstandsvariabel, der hedder T. Den er ret central, altså den. Det er virkelig den, der styrer det hele. Og de forskellige afgrøder, de bliver egentlig dybest set placeret der, hvor de ligger i forhold til deres generelle udvaskning. Vintervede udvasker lav, den bliver skubbet godt bagud. Majs, den her notorisk en kæmpe stor udvaskning, den bliver skubbet højt op. Det vil sige, deres egentlige kvælstofniveau fra 98 til 100, svært at se på den afstand, 108, 56 til 156, og så majs 99 til 199, de bliver fuldstændig forskudt for hinanden. Altså, LS4 flår det hele fra hinanden og spreder det over en lang gradient. Hvis man så laver, og jeg beklager det kunstneriske indtryk her, det skal ikke tages særlig bogstaveligt i den højre graf der, men hvis man nu forestiller sig, at der var nogle rigtig smukke udvaskningsresponser, og lad være med at gå for meget op i den, netop den form, det er lige meget, det er illustrativt det her. Så ligger de der fine krumninger, vi rigtig, rigtig, jeg rigtig, rigtig gerne vil have fat i, de ligger der, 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 der. Der er ikke nogen som helst måde i verden på, hvor man kan lave en komposit ting, der lige laver det her, medmindre man laver sådan en sneglebevægelse. Du kan ikke, uanset hvad du gør, du kan ikke få en LS4 til at lave en rigtig krumning. Det vil blive sådan en nærlinje, mere eller mindre krummende, som ikke tager de der ting med. Det vil sige, hele den der meget interessante information, som ligger i de der grå linjer, og de er stiliseret, og virkeligheden, det er et stort, det man i fagsprog kalder et stort skatter, spredehavl. Men når vi har så mange data, som vi har her, så har vi måske alligevel også lidt information der i de der forskellige punkter. Den ryger ud. Det er ikke noget, der ligesom indgår her. Derudover, så bliver det mere teknisk, det skal jeg ikke komme ind på nu, det kan vi måske diskutere senere. Der er en konfundering med selve gennemstrømningsfaktoren M. NLS4 forudsætter sådan set, at marginaludvaskningen vipper med samme procentdel som en generel udvaskning i forhold til vandgennemstrømningen. Det er muligt korrekt, det er muligt ikke er korrekt. Men den er låst til at fungere sådan.
Hvis der er noget, der rent forståelsesmæssigt... Undskyld, hoppe et ho. Nu er det helt galt. Godt. Ja. NLS 4 kan ikke eftergøre det her. Det er faktisk en meget simpel model. Og det vil nok være provokerende for nogen. Hvis man ser på det der, så kan man kun gøre ligesom isbjørnene. Oj. Men når man har brugt stort set hele sit arbejdsliv på at lave en hel masse forskellige modeller, så er det her en meget simpel model. Det er sådan set nemt nok. Nemt og nemt. Alt er nemt for også at gå på line, når man gjorde det i 20-30 år. Men det er sådan set ret nemt at fange hovedprincipperne i det her. Så selvom man fodrede NLS 4 med 1 million perfekte, igen fagsprog, støjfri data med ideel afgrødesammensætning, så vil det stadigvæk ikke krumme, ligesom virkningsforsøg gør. Det kan den simpelthen ikke. Det ligger i strukturen. Det er meget moderne at snakke om datadrevet, og alt er datadrevet. Nogle gange bliver jeg lidt træt af det der datadrevet. Der er to ting i det. Det er datadrevet, og der er strukturdrevet. Og det der strukturdrevet, det glemmer man tit. Det er fint, det er datadrevet, hvis man har en struktur, der ikke egner sig til at behandle de data, så er det saftsus med ikke længere datadrevet. Der er den her gode gamle, hvad skal man sige, trade-off mellem, hvor kompleks en model skal være. Hvis den er for simpel, så er der sådan set ikke meget støj på de enkelte ting, for det er der slet ikke parametre og funktioner til. Til gengæld er der en voldsom bias, men man kan stole på den. Den er lige så biaseret hver eneste gang. Så har man en sweet spot, og jeg tror, alle de modeller, jeg har lavet, der synes jeg, jeg lå lige sweet spot, og det tror jeg, alle modellører synes, de gør. Nogle gange bliver man så klogere efter nogle år, det gør jo altid ondt, og finder ud af, okay, det var måske ikke rigtigt et sweet spot. Så jeg var, vi skal lige gøre det noget mere kompliceret. Så begynder man at hælde en masse variabler, bare vi skal også lige forklare det der. På et eller andet tidspunkt, så havner jeg jo det modsat. Der er ikke nogen bias. Alt har sin meget fine placering, hver lille ting. Men det er én stor gang støj, man har gået i den modsatte grøft. Min fornemmelse, og det kun fornemmelse, er, at NLS 4 ligger et eller andet sted herover. Jeg kan ikke sådan sige det med absolut sikkerhed, men jeg mener, at den konfundering, jeg lige viste, den tyder på, at vi måske skal have en model, der har nogle flere dimensioner. Den er meget... Undskyld, det er sådan en halv korrekt ordbrug. Den er meget lavdimensionel, denne her model. Der er stor forskel på to NLS 4 versioner. Det er de samme loopdata, som Christen viste, tror jeg det var. Og for landovervågningsoplandet, de er selvfølgelig ikke nødvendigvis fuldstændig repræsentative for hele landet osv. osv., men de giver der et fingerpeg. For 2016 blev der så efterberegnet. Det var selvfølgelig ikke muligt, fordi NLS 4 blev først lavet i 2006, NLS4 blev lavet i 2008, men så kigger man bagud og så, hvad den vil give for looperblandene her. Aflæst fra figuren med den plus minus 1% fejl, det måtte give, så er der en marginaludvaskning på ca. 28% for NLS3 og ca. 18% for NLS4. Jeg synes, det er en meget stor forskel. Og jeg vil dele den rigtig, rigtig, rigtig gerne ved, hvorfor der er sådan en kæmpe forskel. Og når jeg undrer mig over, at der er sådan en forskel, så er det fordi, at når vi kigger på NLS3 og NLS4, så er NLS4 har 11% flere data. Cirka 3 fjerdedel af de data, der ligger, eller fællesmængden er 3 fjerdedel af de data, der er i NLS4. Så det er næsten det samme datagrundlag, og grundprincipperne er de samme. Hvorfor hunden er den ene så
35-45% højere i marginaludvaskning end den anden? Det vil jeg sgu rigtig gerne vide. Er det modelstrukturen, der er anderledes? Er det det, der gør det? Er der et eller andet skide fedt eller skide åndssvagt her, som gør, at det skulle vi have haft med, eller det må vi... Har vi virkelig været glade for at slippe for? Eller er der noget rigtig klogt, når der siger, hov, her korrigerer vi det, der er kommet til? Jeg ved det ikke. Vi ved simpelthen ikke, hvad forskellen er. Er det strukturen, er det datagrundlaget, er det begge dele? Hvordan finder man ud af, hvilken model, der har den mest retvisende udregning af marginaludvaskningen? Overhovedet at lave nogle kriterier for det, det er sindssygt indviklet. Mit postulat, provokatorisk, er, der er intet grundlag for at hævde, at marginalvaskning er 18-20%, når en model, som er så nært beslægtet, det er om ikke tvillinger, så i hvert fald brødre, de to, når de giver så stor en forskel, så vil jeg godt nok gerne vide, hvorfor de gør det. Så er det et spørgsmål om den her sænkning, man har lavet fra cirka 30%. Og lad os nu ikke sætte de helt præcise procenter på det her, det kan vi lang historie. Men cirka 30% marginaludvaskning regner man med før. I forbindelse med landbrugspakken regner man med 18-20%, alt efter hvordan man fortolker det. Man kommer ikke udenom, og jeg vil ikke politisere det, slet ikke det, men man kommer ikke udenom, at det gav en kæmpe stor lettelse i, hvor meget man behøvede at lave indsats. Altså. Og hvis det er rigtigt, lad mig lige slå en ting fast. Hvis alt det her ender med, at der er en marginaludvaskning på de 12%, så bliver jeg rigtig, rigtig glad. Jeg er ikke handelsrejsen i katastrofer. Jeg er handelsrejsen i at gøre tingene per 19 grøn præcist. Så lad os håbe, at det er 10-12%. Som en form for understøttelse, og vi har diskuteret meget om, hvor meget man skal ligge i den her lille øvelse, så har AU udvalgt nogle artikler, og cirka sammenholdt det, eller ikke cirka, de har sammenholdt det med modellens marginaludvaskning. Som en eller anden perspektivering, det er ikke overeksponeret som en egentlig validering osv., det er det heller ikke. Jeg synes personligt, at der var så mange fejl i den sammenligning, at jeg tillod mig at undersøge meget detaljeret, hvordan det var foretaget. Jeg fastholder, at der er foretaget ganske betydelige biaserede operationer her. Jeg fastholder, at der er foretaget decideret statistiske fejl i det her. Det er jo ikke sådan, at det dømmer nogen ude, at det lige sker. Det er jo ikke, fordi jeg vil stå hernede og pege fingre af nogen. Så var der den der, som Christen var inde på. Og jeg vil gerne pointere, det her er ikke min forestilling om, hvordan en kumulativ virkning er. Personligt tror jeg, den er svagere. Den er måske en del svagere, det ved jeg ikke. Det er hundesvært at undersøge det her. Hvis man undersøger det med isotoper, har man en form for fejl. Det er svært. Der er ingen tvivl om, at der er en trappeform. Stor eller lille. Der er ingen tvivl om, at man på en eller anden måde kan betragte hver af de her trappetrin efterhånden, som man har haft et fastlykkende forsøg længere og længere, som en kumulativ virkning. Stor eller lille. Man kan ikke, som det er gjort her, tage en etårig udvaskning fra et forsøg og sammenligne med en mangeårig, og i et endeligt tilfælde er en mangeårig lige med en seksårig marginaludvaskning. Det kan man ikke, det er en bias. Om biasen er lille eller stor, det er sådan set lige meget. Hvis vi ikke kender den, så er det stadigvæk en bias. Om ikke andet skal man skrive højt og tydeligt, der er en bias i det her. Det der bare er, når man laver en stringent modelsammenligning, så skal man sammenligne de variabler, man har, med de tilsvarende responser i netop den model.
Så man har ikke andet valg end i netop denne model at sige, er den etårige respons i modellen, hvor enten er fuldstændig hen i hegn eller ej, passer den med forsøget? Eller man kan sige, nej, den der etårige respons, det er godt nok et artefakt af en hel masse. Det kan vi simpelthen ikke beskæftige os med, det dur modellen ikke til. Fint nok, det skal ikke skille os. Så kan man bare slet ikke sammenligne. Enten sammenligner man det eneste, man kan sammenligne med, eller også sammenligner man slet ikke. Sådan er det bare. Sorry. Og så har jeg lavet lidt poppet eksempel. Man tager en model, højdemodel for nogle unge mennesker på 16 år, og så bekræfter man modellen ved at tage den gennemsnitlige højde af en gruppe af 11-årige. Det er en bias. Den er helt åbenlyst. Det er første års statistikstuderende dumper på det. Og det er principielt, og lad være med at gå i detaljer med det, men helt principielt er det nøjagtigt den samme form for fejl, man lavede her. Så kommer vi til noget, der er meget, meget, meget mere langhåret. Og det er det samme. Undskyld. På en meget relativ skala. Jamen det er de her flereårige forsøg, som Jørgen Olsen viste. Jeg tror, du nærmest viste nøjagtigt den figur i en lidt anden udformning. Nu har jeg altid haft en meget stærk, jeg har arbejdet sammen med Jørgen i rigtig mange år, rigtig godt samarbejde. Jeg har altid haft en meget, meget stærk modmilje mod at gå med Jørgen, fordi at det er kedeligt tit, man trækker det korte strå i den sammenhæng. Så derfor har jeg tænkt meget over det her. Og jeg kan ikke komme til anden konklusion, end at jeg for en gangs skyld er fundamentalt uenig med Jørgen. Man kan ikke trække en linje mellem tre vidt forskellige dyrkningssystemer. To forskellige selskifter. Og tre forskellige, vidt forskellige dyrkningssystemer. Og sige, at det er en marginal udvaskning. Det er det ikke. Rammebetingelserne er simpelthen for anderledes. Jeg er ked af at sige det, men det er virkelig noget, jeg har brugt lang tid at fundere over. Det kan man ikke. Det der er ikke marginal udvaskning. Hvis vi ser på det der punkt, for eksempel det her CGL, CC plus F, det betyder konventionelt dyrket med efterafgrøder og med mineralsk gødning. Smid 50 kilo mere på det, og 50 kilo mindre på det, og gør det i 5 eller 10 år. Så vipper den ikke 8% op og ned, den vipper 16% op og ned, 20% op og ned. Hvad ved jeg, den vipper ikke 8% op og ned. Det vil jeg væde næsten som helst. Jeg tror, jeg vil væde så stort beløb, at det kan finansiere den ekstra, indsats, det vil kræve. Men der er et eneste sted, hvor betingelserne faktisk er opfyldt. Og det er den lille blå der, hvor der står 0, regressionen er 0,16, det vil sige 16% marginaludvaskning. Hvor det er plus minus, så vidt jeg husker, 50 kilogram gylle, er det ikke rigtigt? Eller en eller anden form for gødning. Husdyrgødning. Og netop den giver en marginaludvaskning på 16%. Det synes jeg er en meget rimelig værdi for et økologisk system, som er spækket med efterafgrøder, og virkelig nok skal få samlet noget op. Jeg er ikke i tvivl om, at det er meget, altså det er selvfølgelig usikkert, der kan være så meget støj, men 16% lyder i mit hoved for et relativt lavt ydende økologisk system, med lavt input, lavt output. Det lyder meget rimeligt. For der er betingelserne opfyldt. Rammebetingelserne i øvrigt er de samme. Det eneste, i store træk det eneste, der er forskelligt her, det er gødningen. Alle de andre, de er dybt forskellige. Det CGL'et er sprøjtet. Det giver en højere, generelt højere udbytte. Det øverste system, der er op til højre, det er høstet 3 ud af 4 år. 1 år, der er det slet ikke høstet. Det er helt forskellige systemer. Ja, man kan sikkert finde på et eller andet smart, men man kan ikke gøre det med sådan en XY-regression. Men jeg kunne faktisk godt tænke mig at snakke med Jørgen en dag, og han kan måske overbevise mig, men indtil videre fastholder jeg, det kan jeg simpelthen ikke se for mig.
Jeg har anvendt data fra Denotaris, fordi at pandaet alle som en del af forarbejdet eller oplægget til landbrugspakken drejer sig om, stadigvæk desværre ikke er tilgængelig. Jeg går ud fra, at det er cirka de samme problemstillinger og de samme metoder, der er anvendt. Det var sådan set min hudflætning af alle, og jeg håber, jeg får endnu flere nye venner her. Og så vil jeg gerne et eneste take-home message. Tag nogle af mine analyser, gå hjem og tænk over det her. Hvad det betyder. Og for mere information, eller hvis det løber tør for papir, det bliver sikkert reddet væk, så ligger mine forskellige analyser på de her to links. Jeg håber, jeg provokerer jer i tilstrækkelig omfang i forhold til det, I forventede. Det finder vi ud af. Du er ikke helt færdig nu. Jeg skal lige se, er der nogle sådan meget konkrete, ikke debatterende, bare konkrete spørgsmål til Bjørn, så er det nu. Ellers så går vi videre med oplæggene, men Bjørn er jo også en del af panelet, så tak til dig.